Fuck mig i toren, Katrine Christoffersen. Det er gået da godt. Så Mercedes og jakkesæt. Hvor mange kvadratmeter har I? 334. Hvem badeværelse? 3. Biler? 2. Og børn? Har I nogen af dem? Det er, jeg har simpelthen så travlt. Hej, Kat. Du er kommet for at låne penge? Hej. Jeg er da kommet for at se dig. Hvor mange? Det er løbet lidt fra os, altså. Er du gravid? Ja. Yeah. Hvad har du tænkt dig at gøre ved det? Vi kan jo ikke flytte barn med mig rundt. Altså. Hvis vi giver det, I skylder. Lad os sige, vi fordobler, så I får 400.000. Nej, Katrine. Og vi får babyen. Aline, hun er et godt menneske. Hun har bare været lidt uheldig. Hvad er Ronnys undskyldning så? Ronny er meget stabil. Han har aldrig rørt alkohol, og han tager ikke stof. Joints er ikke stof. Joints bliver lovlig igen. Altså, jeg skal igennem en graviditet, og så føde et barn, og så bare give det til Katrine og Markus. Barnet kommer til at få det fedt. If you love somebody, set them free. Der er ikke nogen, der skal sætte nogen fri. Det handler om forpligtelser. Karen-Lise, hun har simpelthen fundet en anden. Stakkels ham, siger jeg bare. Jeg prøvede at muntre ham op. Og der er jo tale om en ganske simpel familieadoption mellem to søstre. Det er der ingen del. Vi kan ikke få vores egen baby. Nej, vi adopterer. Hun ved ikke, hvem faren er. Okay. Han kan være psykopat, det kan være en kriminel. Vi aner ikke, hvad det er, vi får at arbejde med. Vi skal nok finde ud af det. Det løser sig alt. Du er virkelig en lækker far. Synes du? Ja. You're too skinny for me. I like big men, muscles, tattoos. Okay, this is my number. You call me, ask me out, and we see what happens, okay? Okay.